kan de nu se morgendagens mænd i en ganske anden sport med mange store danske internationale resultater, og det er jo speedway. 16 unge under 21 år har været i kamp om at kvalificere sig til videre deltagelse om årets europamesterskab, og den konkurrence foregik i Hanherred, hvor kørernes vilkår var meget vanskelige. Det blæste med vindstyrke 10 i det nordjyske, da de 16 deltagere stillede op for at kæmpe om blot 5 pladser på vejen mod europamesterskabet. Når Erik Gunnarsen, Hans Nielsen og Tommy Knudsens tid som speedwaykører i verdenseliten er forbi, er det Torben, Ole, Allan, Lars, Jan eller måske Brian, vi kommer til at høre om. Et miniportræt af idolernes afløsere er vanskeligt at tegne præcist, for de er så mange, og de er dygtige. Fælles for dem er, at de på et eller andet tidspunkt har fået en transfusion, deres blod er udskiftet med metanol, og der er direkte indsprøjtning fra tank til krop. Ellers er de vist som unge af flest, og har ikke problemer med at udfylde fritiden. Altså, det er jo alle tider, faktisk. Så det er tider, vi kan få til over os, det der. Hvor meget tid bruger du på speedway? Jeg bruger altid. Al min fritid. Og mere end det også. Det bruger man næsten altid fritid på. Det er man nødt til, hvis man går 100% indenfor det, så ikke tid til ret meget andet. Med den røde hjelmfarve på inderbanen er det Torben Hansen fra Vojens. Med den blå, Kenneth Arnfred fra Esbjerg. Med den hvide, Per Smedegaard. Og det var Jes Frederiksen fra Hanherred, der tabte sin gule hjelmfarve i starten af dette heat. Der blev virkelig gået til den her på speedwaybanen i Hanherred. Og Torben Hansen skulle vise sig at blive dagens bedste. Og dermed en af de 5, der fik en billet til europamesterskabskvalifikationen. En omgang tilbage, og klart overlegen kørsel af Torben Hansen, der altså scorede 3 point. Et af de spørgsmål, man stiller sig, hvordan har de råd? Det er dyrt, ikke? Det er pænt dyrt, der. Hvis man ikke havde lidt sponsor og sådan noget, så kunne man ikke klare det. Ikke for mit vedkommende, jeg kommer fra Sjælland jo, ikke? Vi har det lidt hårdere end de andre jo. Hvorfor er det? Vi skal jo herover hver gang næsten. Der er ikke ret meget løb på Sjælland jo. Vi er jo i Fyn og Jylland hver weekend. Har du sponsorer? Ja, det har jeg. Hvor meget giver det dig? Jamen, jeg har nok 20.000. 30.000 måske i kort år. Lars Munkedal fra Frederiksborg op og toppes med Jan Petersen med den hvide hjelmfarve umiddelbart efter starten på dette heat. Med den blå hjelmfarve er det Bo Christensen fra Hanherred, og med den gule Brian Kauer fra Fredericia. Fortsat Brian Kauer, der fører foran Jan Petersen fra Fjelsted. Og Brian Kauers kørsel var lige præcis nok og tilstrækkeligt til at komme med til den videre EM-kvalifikation. Han fik nemlig 5. pladsen. Det var sådan, at den professionelle Jan Stegmann, som er i England, var udtaget på forhånd. Der er jo 10 stykker, der egentlig burde komme med til det der, som er så gode. Og det er en skam, man skal skælde nogen ud her. Der er nogen, der skal gå hjem, som virkelig er gode og ikke kommer ud og køre hjem. Men vi har 6 pladser. De 5 bliver udtaget her. En er seedet på forhånd. Stegmann skal køre i Kingsland i England. Han kører professionelt. Normalt i England har fået en plads. De andre må køre om 5 pladser her, og der er nogen gode, der skal gå hjem med tomme hænder. Altså fortsat stor bredde i dansk speedway-sport. De 5, der går videre i kampen om årets europamesterskab, blev Torben Hansen fra Vojens, Jan Jakobsen, Allan Johansen og Ole Hansen, alle fra Fjelsted, og Brian Kraver fra Fredericia.